en hustrus kærlighed fra sydfranske fortællinger. Hun havde været urolig længe før, følt dette sug som fra et ukendt dyb, der trak i hende ganske stille. Så havde det langsomt taget form i hende, men kun i hendes underbevidsthed. Og hun var selv uforberedt på sin handling, vidste egentlig ikke, hvad der var sket, før det hele var for sent, og hun havde gjort det. Nu hilste man ikke længere på hende. Hun gik med børnene til skole, fulgte dem hver eller hver anden dag, når deres far ikke fandt på at køre dem, forbi den lukkede damefrisørsalon og over det lille torv ved bymidten, der faktisk kun var et vejkryds. Her lå caféen Xiexiang ved siden af alimentationen, og overfor lå det lille postkontor i en temmelig faldefærdig bygning. Ja, sådan var flere af bygningerne her i det sydlige, hvor husene står med solsvedende afskallede mure, og skodderne for det meste er tillukket. Som sagt var det pludselig overstået. Selvom det hele var kommet snigende, uden at hun kunne være forberedt, der var det blevet noget helt andet. Som at gå fra en virkelighed og til en helt anden. Noget surrealt, nærmest, ja, uvirkeligt. Var det hende? Hun forstod det egentlig ikke selv. Så på den kvinde, der havde gjort det lidt udefra. Havde svært ved at vedkende sig det, eller forstå det overhovedet. Længe havde hun talt med sin mand om deres økonomiske problemer. Det kom tit op, bedst som de egentlig havde det rart og ikke var bekymrede. Så kom det frem, og de blev begge vanvittigt forstyrrede af at tale om det. Han havde tabt ret mange penge de seneste år. De manglede dem. Ikke bare til børnene og den daglige husholdning, også til hans ekstra fornøjelser og hendes tøj. Hun gik i alt for gammelt tøj. Han tjente en del. Alligevel var det ikke nok. Hun havde et halvdagsjob i frisørsalonen, men nu var den lukket, og hun havde ikke lige noget tilbud om andet arbejde. Det var jo et lille lokalsamfund. Der var ikke rigtig noget arbejde. Folk gjorde selv deres arbejde. Alle kendte hinanden, så hun skulle nok høre det, hvis nogen manglede ekstra arbejdskraft. Det bekymrede hende, at børnene havde slidt tøj, især da foråret kom. Og de nærmede sig sommeren. Hun begyndte også at skamme sig lidt over for sin mand, fordi hun ikke følte sig pæn nok. Hendes selvtillid lå ikke bare i hendes almindeligt gode udseende, men i hvorledes hun repræsenterede sig selv, i hvilket tøj hun gik i. Det gjorde hende lettere og deprimeret, ikke at kunne være den, hun ønskede. Helst være lidt finere end de andre. Det var egentlig der skoen trykkede, det handlede om for hende. De spiste en del kød fra hendes mands jagter. Han skød en del vildt, blandt andet hare og fugle. Så sparede de penge på den slags, som også var dyrt at købe. De kunne også godt lide at dupere deres lille vennekreds, mest hendes mands bekendte fra arbejdet, etc., med en hyggelig sammenkomst, ude eller i deres eget hjem, med god vin og lidt ekstra festligt. Det var også skåret kraftigt ned. Nu holdt han snart jubilæum, og så måtte der lidt ekstra til. Det skulle der.
Man kunne ikke gå rundt og være sig selv bekendt som familie, som hustru, som mor og kvinde på den måde. Derfor havde hun gjort det. Det fortalte hun imidlertid sig selv bagefter, da det hele var overstået. Det var også lettere med den forklaring. I virkeligheden havde det også været spændingen, som drev hende. En slags ophidselse, ligesom ved sex. Et godt, farligt samleje. Sådan noget. Hendes mand var blevet halvkedelig. Han var ikke så viril længere. Det kunne hun godt af og til savne. Et ordentligt knald, der kunne gennemryste hende og få hende ned på jorden, få energierne på plads i kroppen. Hun gik og blev halvhysterisk, urolig, allergisk over for støj, kunne fare op over ingenting og irettesatte børnene, hvis de stillede helt uskyldige spørgsmål, som børn gør. Det var også en depressiv tilstand. Hun vekslede mellem apati, manglende lyst, og så perioder med mani, med manisk aktivitet og kunstig vilje til alt muligt. Hun havde været manisk den dag, det var sket. Hun havde gjort det uden at tænke sig ordentligt om. Nu bagefter var det som om, det slet ikke var hende selv, der havde udført handlingen. Hun bøjede hovedet i skam, da hun gik forbi postkontoret. Fra caféen kom ejerens kone ud, men der blev ikke hilst på hende mere. Det hele var så underligt. Altid før i tiden havde hun ellers sagt, goddag fru Pigalit, til hende. Hun mærkede ikke bare folks ligegyldighed, men også deres vrede og indignation. Følte, at de talte sammen bag hendes ryg, når hun var gået forbi. Så uværdigt. Nogle dage var hun helt sønderknust over deres fjendtlige og nedladende reaktion. Andre dage, i de maniske perioder, knejsede hun stolt med nakken og gik hastigt og ramt forbi dem. Hun havde også sin stolthed, selvom de ikke regnede hende for noget. Hendes børn blev drillet i skolen. Det var begyndt efter det, hun havde gjort. Det var synd, at det hele skulle gå ud over dem. De var jo helt uskyldige. Det var en pige og en dreng, hun havde. Det gik heller ikke så godt med deres indlæring længere. De var blevet mutte af at blive holdt uden for kammeratskabet. Nu trak hun dem stolt efter sig over torvet foran skolen og biblioteket. Her lånte hun nogle gange en bog til dem om onsdagen, hvor det havde åbent. Selv var hun for længe siden holdt op med at læse. Rollen som husmor var rigeligt nok for hende. Pligter og arbejde i hjemmet med mand og børn tog det meste af hendes tid. Og så var hun altid træt, udmattet, og havde bare lyst til at sove i den fritid, hun havde til overs til sig selv. Fru Pigalit afleverede børnene og vendte om og gik den samme vej tilbage. Forbi postkontoret og caféen forbi. Fra postkontoret kom en dame ud, en fjern slægtning til hendes mand, og råbte et nedsættende ord efter hende. Hendes stolthed forsvandt, og hun bøjede nakken. I fængslet havde hun ligesom tabt noget af sig selv. Det vigtigste. Hun blev ikke den samme igen. Det måtte hun lære at leve med. Hun stirrede over mod postkontoret, mens hun så det hele for sig, som i tåge, en drøm, uvirkeligt, og dog så ætsende klart. Hun så sig selv gå ind ad døren. Hun huskede, hvordan hun hævede pistolen derinde og sagde, det er røveri. Giv mig pengene. Hun husker, hvordan postdamen, som hun udmærket kendte,
og selv havde gået i skole med, stirrede vantro og fuld af forskrækkelse på hendes sorte hætte over hovedet og hendes spinkle lille skikkelse med den fremstrakte pistol. Postdamen havde ikke reageret hurtigt nok, så hun havde slået hende i hovedet med pistolen, så det begyndte at bløde kraftigt. Stadig havde hun ikke fået penge. I stedet var postdamen løbet forbi hende og ud af postkontoret, ud på gaden, hvor hun havde råbt højt om hjælp. Caféejeren Chang var straks kommet løbende over vejen. Imens var hun styrtet ud fra bygningen og løbet bag om postkontoret og ud over markerne. Men han havde hurtigt indhentet hende og overmandet hende. Da hun lå under ham, presset ned mod jorden af hele hans vægt, havde han flået maskeringen af hende og gispet foragtfuldt. Dig, er det dig? Skam dig! Skam dig! Han havde viftet hendes pistol væk, uden at være det mindste bange for den. Fru Pigalil, jagtchefens kone, var tidligt om morgenen gået ud i sin mands store våbensamling og havde af alle hans skydevåben nedtaget fra væggen en signalpistol, som bekendt ganske ufarlig som våben. Med den havde hun begået sit livs første, men mislykkede postrøveri. Familien Pigalil bor stadig i den samme by, i det samme lille lokalsamfund. Og sydfranske fortællinger, de hørte en fortælling af her, bygger på virkelige personer og virkelige hændelser, udgivet på forlaget Multivers. Tak.